Hjertelig velkommen. Solvognen. Se, det er jo sådan et ret specielt emne, vi skal ind på i aften. Bevidsthedsudvidelse. Og nu husker jeg en lille tur, jeg var hen og gå af Læsøgade den anden dag. Og så standser en bekendt af mig, som er præst. Og så siger han, jeg har ikke rigtig hørt noget til solvognen. Hvordan går det? Jo tak, det går udmærket. Var det ikke noget for pastoren at se ud og høre lidt af foredragen, som er? Han havde også tænkt, at han ville det. Ja, vi har fået et interessant foredrag. Bevidsthedsudvidelse, sagde jeg så. sagde han så. Ja, jeg vil nu sige, at Luther, han så djævlen på væggen, og ja, det er dagdrømmeri, den slags. Og jeg kom jo sådan, jeg har en lille tilbøjelighed til at komme ind på lidt bøg, og så svarede han nogle andre bøg, og vi stod der og spærrede trafikken på fortovet en halv time. Vi nåede ikke længere. Det er faktisk længe, jeg har søgt at finde en mand med titlen Kant Theol, som har, lad os sige, blik, vandrer videre mod jeget, ind imod det, som Paul Gus kalder den sande virkelighed. Og gå videre i forskningen af bevidstheden. Og i aften vil jeg så sige hjertelig velkommen til Johannes Dragsdahl, som kommer ind på, hvad er bevidsthedsudvidelse? Ja, Martin. Du glemte i hvert fald at sige, at jeg også har været præst en gang. Så er mit renommé helt ødelagt. Jeg har hørt så meget godt om solvognen, at jeg har været helt vild for at komme herover. Og mit ansigt strålede som juleaften, da jeg omsider fik reddet med en indbydelse. Og derpå indstillede jeg mig på at sidde omkring en kold bajer omkring et bord med 20 mennesker og snakke om tingene, indtil jeg så møder den jakkeklædt pæne herre der i døren, og tænk, her kommer også sådan nogen, tænkte jeg. Det næste jeg opdagede, det var talerstolen. Jeg kommer altså lige til at sige til den tilstedeværende, at jeg har gjort alt, hvad jeg kunne for at blive fri for at komme herop. Men altså Martin vandt, og det skal han have lov til forløbig. Og han har altså desforuden fået mig til i løbet af et kvarter at sætte mig ud og lave et regulært foredrag, hvad jeg sådan set heller ikke havde tænkt mig. Der er det at sige med et emne som det her, at den personlige kontakt, den turde jo være meget nødvendig, når man skal snakke om sådan ting, som der er så forfærdeligt meget brændstof i, som der er. Og jeg har i hvert fald meget stor lyst til i en sluttet forsamling som denne her, og sige ting, som jeg ellers ikke til daglig sådan rigtig kan komme til at sige. Jeg formoder, at det, der samler os, det, der samler mig i hvert fald, det er det såkaldte oprør. Og det, der ydermere samler mig, det er en meget stærk beklemmelse over, at jeg synes, at det her oprør, ærligt talt, flipper ganske grusomt ud efterhånden. Og så prøver jeg jo så altså at grave mig ind i, hvordan det kan være. Og der er det ganske forbandet svært at komme til at sige noget. Fordi man jo er klemt ind imellem nogle mennesker, som ved alt om stoffer og alt om oprør, og som rækker det ned tidligere sile. Og så nogle andre mennesker, som ved alt om stoffer og ved alt om oprør, og hæver det højt op over himlen tidligere sile. Og der sidder man altså. Og hvis man udtaler sig kritisk til daglig, så kan man være fuldkommen sikker på at blive omfavnet af tante Berninger. Og det er i hvert fald det sidste, jeg vil. Det kan de vente med til, at jeg er død. Så vil de ganske givet gøre det. Om ikke andet, så er jeg glæde over, at jeg omsider er død. Jeg vil faktisk meget hellere skældes ud af dem, jeg godt vil være i stue sammen med, sådan som de tilstedeværende. Og derfor vil min linje i det, jeg siger i aften, kunne være ret kritisk på en hel del punkter. Og jeg er ligesom nødt til at redde mig selv på forhånd. Klart den eneste udgang, det er igennem jeres rækker. Jeg må ligesom redde mig selv lidt på forhånd ved at sige, at når jeg er kritisk i aften, så er det ud fra en
100% solidaritet med det oprør. Og sådan set en følelse af absolut solidaritet med de såkaldte stofmisbrugere og stofbrugere og hvad man nu vil kalde det. Og det er jeg næsten nødt til at sige på forhånd, særligt som han nu altså har fået klasket glorien ned om halsen på mig med, at jeg også kan til ord. Så er jeg altså nødt til at sige det ret stærkt på forhånd, at jeg føler mig 100% solidarisk med de ting der. Og føler mig 100% overbevist om, at det gamle samfund, det skal væltes på den ene eller den anden måde. Og så har nogen måske en måde. Min søn, lad mig nu komme berømt på en anden front også. Min søn, som vi skal se at få over en aften til at opveje alt det åndelige, jeg skal putte i jer. Han har lige været i Amerika i 3 måneder. Jeg havde på forhånd ønsket, at han skulle komme hjem 1. september. Sådan i løbet af august måned begyndte han at skrive om, at han agtede at blive der til 1. november, og jeg synes, det var meget farligt, og var ikke særlig glad ved det. Så gudskelov, så arresterede amerikanerne ham, og jeg sendte ham hjem på egen regning. Han er den, vi kan vist godt sige, den eneste hvide, som er blevet indbudt til at leve sammen med de sorte pantere, og leve sammen med dem i 3 måneder. Og hvis man ikke på forhånd er blevet bekymret over det gamle samfund og den retning, det tager, så bliver man det ubetinget, når man hører om de oplevelser, han altså har på sin egen krop. Det er grove løjer, tør siges. Men altså, hvis I vil risikere vægge og loft, har I lokatet og risikere det vilde oprør, så tag og inviter Jørgen herover. I skal nok få en aften ud af det. Vi sad til kl. 3 i nat og diskuterede med ham på Søtofte. Men altså, alt det her, bare for at sige, at hvis jeg er kritisk, så er det fordi, jeg har en følelse af, at jeg i en krig som den her, kan tillade mig at sige min mening lige ud, uden at blive averteret i Fyns Tidende i morgen. Det kommer selvfølgelig på, hvordan de averterer mig. Hvis de skiller mig ud, så er jeg meget godt tilfreds med. Må jeg først pege på det meget enkle fænomen, at bevidsthed jo er noget meget omskifteligt noget. I de pæne borgerlige kredser om den opfattelse af bevidsthed, det er som noget, man har, og så færdig med det. Vi kender jo alle sammen det fænomen, at vi vågner om morgenen. Jeg formoder, vi kender det. For mit vedkommende starter det som regel med, at jeg på et eller andet tidspunkt bliver klar over, at jeg eksisterer. Det er for mig en meget ubehagelig kendsgerning, så jeg prøver hurtigst muligt at flygte tilbage i søvnen igen. Kom væk fra det. Men det lykkes ikke rigtigt. Det næste, der bryder ind i den fornemmelse af at eksistere, det er en fornemmelse af, kære, det er morgen, du skal jo op. Det er endnu mere ubehageligt. Og så går det op for en, hvad klokken er, og man ryger ud af sengen, og på et eller andet tidspunkt får man noget koldt vand i hovedet, og så er man det, man kalder vågen. Gud bedre det, jeg ved ikke, hvor mange til stedværende, der er blevet vågne, fordi de har fået koldt vand i hovedet. Man går så op på sit arbejde, og en gang op ad dagen er det muligt, at man er nået til det stadium, hvor man kan tælle tal sammen og lave regnskaber og sådan noget, og ens bevidsthed fungerer dermed på et højere plan i forhold til det tidspunkt, da jeg lå i sengen og ikke rigtig kunne vågne. Det kan godt være, at man senere på dagen i sin fritid sætter sig til at skrive det. Det kan være, at man sætter sig ned sammen med et par gode venner og har det fænomenalt skønt. Man kan opleve en hel masse, som regel efter arbejdstid eller efter skoletid. Og der er vi jo så igen på et andet bevidsthedsplan. Man lytter til musik for eksempel, og der er ikke nogen, der skal få mig til at tro, at vi har den samme form for bevidsthed i det øjeblik, vi lytter til musik, som mens vi sad og lavede regnskaber, eller mens vi lå i sengen og ikke kunne vågne om morgenen. Der er tale om helt forskellige niveauer af bevidsthed. Og derfor mener jeg, at man bare ud fra det her helt daglige oplevelse, godt kan forklare folk, at bevidsthed er noget, man muligvis kunne arbejde med og lave om på. At man muligvis kunne arbejde for at udvide sin bevidsthed. Og det er jo derfor, i grunden af spørgsmålet, bevidsthedsudvidelse er blevet noget så mægtigt væsentligt for en hel del af os, som det er nu om dagen. Må jeg begynde med at tale om det modsatte? Vi har fra psykologiens side, og jeg må sige, at efterhånden har opgivet kantteorien og præstegærningen og alle de der ting, simpelthen fordi jeg brød mig mere om at komme sammen med de mennesker, der ikke kom i kirken, så var det meget upraktisk at være præst. Men så stod jeg med for psykologien. Den er egnet til at redde alle skrøbelige sjæle. Man siger jo, at det er ens egne problemer, man arbejder med. Det synes jeg i hvert fald, jeg har fået meget ud af, så jeg fortryder altså ikke, at jeg slog mig på Jungs dybdepsykologi og underviser en hel del i den til daglig.
Se, i psykologien har vi et sådan standard udtryk, som hedder det ubevidste menneske. Jeg kunne godt sammenligne det med mig selv fra før og oversætte det som det sovende menneske. Skal man finde nogle eksempler på det ubevidste menneske, altså det menneske, der efter vores målestok ikke har oplevet en bevidsthedsudvidelse, altså efter vores målestok, så tager man som regel spædbarn som det første eksempel. Nu har jeg endnu et par ledige pladser. Jeg spytter ikke, mens jeg taler. Så. Vi tager som regel spædbarnet som det første eksempel. Der finder vi det først i fostertilstanden, hvor jeg mener, vi har en hel del udtryk for, at mennesket sådan set har en slags bevidsthed. Det ved i hvert fald en gravid kvinde noget om, når ungen ligger, der er tivoli inde i maven og sparker til højre og venstre. Men spædbarnet og fosteret er jo 100% knyttet til sin mor. Det er en tilstand, som strækker et ganske godt stykke efter fødselen. Så kommer der efter et og to års alder, og kommer sådan en øjeblik, hvor barnet bliver mere bevidst om sit eget jeg, det får sin egen vilje. Og så kommer vi andre og siger, at din vilje sidder i fars lomme, så tror vi, det er overstået. Det er det jo altså bare ikke. Men i hvert fald, spædbarnet er i og for sig ligesom alle som fosteret helt vævet ind i sin mors liv. Og det viser sig jo også deri, at spædbarnet kalder på sin mor tidligt og sige det, skriger uden at tænke det fjerneste på, hvad moren egentlig foretager sig og beskæftiget med. Og så spædbarnet er i virkeligheden et sovende individ, som ikke kan se noget ansvar for tingene omkring sig, som lever inden for en meget lille cirkel, måske begrænset af en vugge lige frem. Men i hvert fald, senere kommer så disse træk, hvor moderen stadig spiller sine afgørende roller, hvor faderen også får lov til at træde ind i billedet, og så har spædbarnet fået sine autoriteter, og er i virkeligheden meget, meget afhængig af, hvad disse to autoriteter siger eller tager sig til. Og som en hel del af mit ærede publikum sikkert konstaterer på sin egen krop, så skal man ret langt op i årene, før man i virkeligheden er blevet naturligt frigjort fra de her autoriteter. Og hvis I sidder midt i slagsmålet, så kan I jo i hvert fald se, at der er ganske forfærdeligt mange voksne, som faktisk aldrig bliver frigjort fra autoriteterne. Og det vil sagt med psykologiens sprog, vil det sige, at de aldrig bliver frigjort fra børnene til deres far og deres mor, men at de bare skaffer sig nogle erstatninger. Med andre ord, mennesker, der bliver ved med at være spædbørn hele livet igennem. Vi har et andet eksempel på det ubevidste menneske, nemlig naturmennesket, som man også gerne kører frem med. Naturmennesket er vævet helt sammen med moder natur. Vi kan tænke os junglemennesket, som kender junglen ud og ind, planterne og dyrene og det alt sammen. Vi ville blive rædselsslagne ved at komme ud i junglen, men junglemennesket kender det altså helt fortroligt med det og føler sig egentlig omsluttet af det. Jeg vil tro, at junglemennesket vil blive mere eller mindre skrækslagen ved at komme uden for sin jungle. Ud på en stor flad uden magt, og slet ikke ane, hvad man skal gøre sig selv. Vi har lidt af det med bymennesket, ikke i Odense, men tager til København, vil i hvert fald kunne finde bymennesker, som vil være helt skrækslagende, hvis de kommer på landet. De kan simpelthen kun trives inde i en snæver gade. Altså naturmennesket kan kun trives i sin jungle, og ydermere har han en der klokke, slange og støvsaket. Og hvis I kigger lidt på de dele af religionshistorien, der hedder primitiv religion, så er det jo også der se noget om, hvordan i virkeligheden stammen er en garanti for, at mennesket overhovedet kan leve. Hvis mennesket bliver udstødt af sin stamme, så er det så godt som dødsdom. Men mest udpræget er det naturligvis, og så er det noget som beduinerne, hvor det at blive jaget ud i ørkenen i virkeligheden er en dødsdom. Fordi man kan ikke leve alene i ørkenen. Man kan kun leve sammen med flokken. Men selv inde i junglen vil der være en hel del af det samme. At kun det menneske, der er flettet helt sammen med sin stamme, har chance for at leve. Og stammen har sin øverste præst, sin præst, medicinmand, som vi kalder det, for vi skal jo altid være lidt ovenpå, men det er altså regulært en medicinmand og en troldmand, det er en præst, ganske enkelt. Lad være at sige det til pastoren, men altså, det er det. Og han har sine ritualer, og de har deres ganske bestemte tanker om, hvad man skal tro på, og hvordan man skal leve. Og alt det der omslutter altså naturmennesket fuldkommen ligesom mors mave omslutter fosteret. Det er i virkeligheden psykologisk set ganske de samme tilstande. To tilstande, hvor man er beskyttet af en hel masse ydre omstændigheder. Og det er det, vi kalder det ubevidste menneske. Menneske, som ikke er vågnet op til at tage ansvar, så
som ikke er vågnet op til at erkende sig selv. Og jeg vil tilføje, har i aften som en slags rød tråd, mennesket, der i virkeligheden ikke magter de modsætninger og kontraster og muligheder, som livet egentlig byder på. Der sker altså det, at en hel del mennesker i vores såkaldt civiliserede verden, at de prøver på at vågne op, egentlig ligesom djunglemennesket, lad os lige tage vende tilbage til det igen, djunglemennesket, som jeg kunne tænke mig, for første gang kommer uden for sin djungle og står over for nogle enorme sletter og en enorm himmelvælving. Jeg tror, at det djunglemenneskets første reaktion over for dette store himmelrum, den første reaktion, det er at skræk og rædsel, hvorpå han styrter tilbage til sin djungle igen. Vi synes, at det er noget underligt og noget dejligt ting at komme ud i Guds frie naturen, bare ikke vor herres mere, men det er jo en anden sag, og ud og se alt den himmel, hvor er dejligt og alt det der. Sådan synes vi, men jeg tror virkelig, at djunglemennesket bliver rædselsslagen. Og på ganske samme måde, så er vi nogen, der synes, det er nok dejligt at nå frem til at tage alle ansvar. Det er nok dejligt at eksperimentere med livets modsætninger. Det er nok dejligt at opleve livet i hele dets udfoldelse. Og så oplever vi jo konstant mennesker, som er hundeangst for en sådan måde at leve på. Mennesker, der er hundeangst for det store tomrum, der er hundeangst for friheden, kort sagt. Og det vil sige, at disse mennesker, de foretager det, vi kalder en regression. Det er vist nok det eneste fremord, jeg skal tynge her med. Regression betyder en tilbageskridt. Reg tilbage og reg dog. Jeg går ikke, jeg skrider. Ikke en bananskald, men jeg skrider tilbage. Jeg går tilbage. Regression er altså tilbagefaldet til barnestadion, hvis vi skal følge psykologiens sprogbrug. Og det, der sker for ganske forfærdeligt mange mennesker i vores samfund, det er, at de får tilbagefald til djunglestadiet, eller til spædbarnestadiet. Vi oplever det i hele vores velorganiserede samfund. Sådan set er hele det nye dogme om lov og orden af en kæmpemæssig regression, hvor man prøver på at føre hele samfundet tilbage til et djunglestadium, hvor ypperstepræsten og høvdingen skal have al magt over stammen, og hvor stammen skal holde sammen, og hvor enhver, der skiller sig ud fra stammen, i virkeligheden er en forræder, og derfor skal behandles som en forræder. Altså hele lov- og ordenssystemet er i virkelighed en kæmpe regression til et kulturstadium, som mennesket egentlig var godt på vej til at komme ud over. Der sker slet og ret det, at de, der hersker i samfundet, på et vist tidspunkt bliver hunderede ved at se en udvikling i gang, som vil vælte dem ned for den magt, de har siddet på. Og i det, de bliver hunderede for den udvikling, så prøver de at holde fast, og så får vi dette lov- og ordenprincip, som vi har vores besvær med i vores tid. Og I kan så i øvrigt kigge igennem fra jeres egen tilværelse og fra mennesker, I støder på tidligt og sille, og se, hvordan de prøver at flygte tilbage til autoriteterne, for eksempel. Man skal rigtig nok alt i et og alt gøre alt, hvad Rudolf Steiner har sagt. Man skal i et og alt gøre alt, hvad Adamski har sagt. Eller man skal i et og alt gøre alt, hvad Nixon har sagt, eller hvad Baunsgaard har sagt, eller hvem det nu kan være, man udsøger sig som autoriteter. I det øjeblik, et menneske på den måde binder sig til en bestemt vejleder, så er der tale om en regression, en autoritetsstyrkelse, et barnestadium. Og i det øjeblik, et menneske absolut skal skele til højre og venstre, for at finde ud af, hvad flokken nu foretager sig, hvad de andre mener. Jeg må jo endelig sørge for ikke at sige noget, som kunne genere de andre, og jeg må da først lytte efter, hvad de andre mener. Så har vi flokfænomenet. Og alle disse her ting, tror jeg i og for sig, I udmærket godt kan analysere igennem uden min hjælp. Det var det om det ubevidste menneske. Vi stiller så over for det igen noget, som jo relativt, som må ses i forhold til den plads, vi selv tillægger os. Vi stiller over for det, det vi vil kalde fuld bevidsthed. Og indrømmer i og for sig, at vi selv ikke er nået til fuld bevidsthed. Fuld bevidsthed er noget, der ligger et eller andet sted forude, som et kommende udviklingsstadium for vores bevidsthed. Under tiden kalder vi det kosmisk bevidsthed. Og mener dermed bevidsthed om det kosmiske. Og må jeg lige gentage, hvad jeg aldrig kan blive træt af at undervise mine medmennesker i, at kosmisk, det er ikke et udtryk, hverken Martinus eller Steiner har skabt. Det går tilbage til de gamle grækere, som brugte ordet kosmos om verden, da den var bragt i orden. Om
verden, da den fungerede lovmæssigt og i orden. Det er altså kosmisk, og bevidsthed om dette verdensalt, der fungerer efter lov og orden, efter god lov og orden, det er altså kosmisk bevidsthed. Bevidsthed om verdens love, kunne vi sige. Og den kosmiske bevidsthed taler vi jo fra forskellige sider ganske forfærdeligt meget om, og der er det jo en af de velgørende ting, ungdomsoprøret har bragt med sig, at man er begyndt at tage meget empirisk og praktisk på dette fænomen, og ikke bare nøjes med at lade det være noget, man snakker om i visse himmelvendte øjeblikke. Disse glimt af kosmisk bevidsthed, mener nogen af os, at alle mennesker i virkeligheden har. Vi har bare ikke tillagt dem nogen særlig betydning. Det ligger egentlig inden for rammen af det, vi vil kalde de bedste øjeblikke. Vi kender alle sammen til bedste øjeblikke. For nogen kan det selvfølgelig være, når han fortærer en rigtig god kornfedet gås. Det er hans bedste øjeblik, og jeg er som en sådan set ikke i tvivl om, at der ligger en lille anden, som det kosmiske i det. Personligt vil jeg nok foretrække øjeblikke under musik, for eksempel. Øjeblikke i naturen. Øjeblikke, der er af kunstnerisk skabende art. Og disse øjeblikke, hvor man pludselig mærker, at det, vi kalder tid og sted, ligesom forsvinder, og man egentlig lever på et andet plan. Bare for at gribe et helt tilfældigt eksempel. En gang, hvor jeg skulle ud og besøge et eller andet menneske, og jeg kom der ved 7:30, for en gang skyld før tiden. Så da jeg kom ind i stuen, så brændte der bare et levende lys på bordet. Der var ikke andet lys, når der sad vist en i forvejen. Jeg satte mig bare ned, og stemningen var sådan, at man havde ikke lyst til at sige noget. Og efterhånden var vi en 15 mennesker den aften. Og derfra klokken 7:30 til 11 blev der ikke sagt et ord. Det er faktisk en af de aftener, som jeg holder allermest af i min hukommelse. Fordi det var en aften, hvor man kommunikerede i meget høj grad. Det er der ikke tvivl. Hvor man i høj grad var sammen. Hvor man i høj grad oplevede noget. Simpelthen fordi man ligesom var på et helt andet plan, end det man er, når man bare snakker alting i stykker. Disse øjeblikke, som jeg under tiden må karakterisere på den måde, det er som om man hører maskineriet bag papvæggen. Og jeg mener dermed, at man ligesom mærker, der bare et ganske tyndt skillerum imellem mig og hele universets maskineri. Det er som om, jeg pludselig oplever en sammenhæng i ting. Jeg oplever en helhed, som jeg til daglig ikke rigtig kan få fat i. Til daglig oplever jeg tingene som i små brudstykker og puslespilstumper, og kan ikke rigtig få det lagt sammen. Men i disse øjeblik, der er der pludselig mening i tingene. Der er sammenhæng, der er helhed. Det, jeg siger her, det er rigtigt. Der er nemlig en professor, der har skrevet en bog om det. Og så er det rigtigt. Han hedder Maslow, og han har genanalyseret, han har lavet spørgeskemaer til sine studenter, og de professorer, der kan finde på. Han har fået en masse breve fra folk, han har studeret en masse litteratur. Og ud fra det har han så skrevet en bog, hvor han analyserer de bedste øjeblikke, og han opstiller 38 kendetegn på de bedste øjeblikke. Dem skal jeg få skålen jeg får. Men i hvert fald, det der går igen hos alle mennesker, siger han, det er det med helheden og sammenhængen i disse bedste øjeblikke. Så sker der jo i, når jeg vil have læst op et citat, det skal jeg også skåne jer for, Anker Larsens bog, De Vise Sten, beskæftiger sig jo i højeste grad med netop disse øjeblikke og med de ting, jeg skal snakke om i aften. Så hvis I ikke har læst den, så må I se at få fat i den på biblioteket. Den skildrer netop mennesker, der af meget forskellige veje prøver at finde frem til de bedste øjeblikke eller til oplevelser af den art her. Så sker der jo det i vores tid, at mennesker, som er blevet ledet og kede af samfundets lov og orden, af systemet, som man siger, af den gamle tid, som jeg ville sige, mennesker, der er blevet ledet og kede af alt det der, de opdager, at man ved hjælp af ganske bestemte kemiske stoffer, kan få disse bedste øjeblikke, når som helst man ønsker det. Og selvom jeg ikke i aften styrter mig ud i de dybgående analyser af, hvad der ligger i disse stoffer, det kan vi komme tilbage til, når vi forhåbentlig snakker om tingene bagefter, så er det alligevel disse stoffer, som ligger, eller tanken om dem, der ligger bag hvad det, jeg snakker om i aften. Fordi man jo siger, at man ved hjælp af de psykedeliske stoffer, altså hash, LSD, mescalin, STP, psilocybin osv., men altså, når man siger det med det samme, med meget kraftig skillelinje og afstandtagen for det, vi kalder narkotika, og det er forhåbentlig en kreds som denne her helt klar selvfølge, at man skelner knivskarpt imellem de to ting. Det er de psykedeliske stoffer, jeg her taler om. Altså, man anvender de stoffer for at få bedste øjeblikke, for at få kosmiske glimt, og efter min opfattelse får man
vinderligt også noget, der snærper derhen af i hvert fald. Og det er sådan set det, jeg godt vil snakke om, men vi har prøvet at stille det i en større sammenhæng. Man må nemlig endelig ikke tro, at stofferne er den eneste vej til oplevelse. Det er der forhåbentlig ikke ret mange, der tror. Der er mange, der mener, det er den letteste vej. Det er det muligvis. Jeg er ikke sikker på, at det er den bedste vej. Men i hvert fald, vi må først lige prøve at konstatere, at der i tidens løb har været anvendt mange forskellige metoder, og sådan set anvendes endnu den dag i dag, til præcis de samme oplevelser, som stofferne fremkalder. Vi har først og fremmest meditationen. Vi arbejder hver sommer på Søtofte, på den måde, man kan stå op en halv time før morgenmad, hvis man gider. Det er der ikke ret mange, der gør heldigvis. Men så kan vi sætte os over i vognporten, som vi kalder det, og har der en halv times stilhed efter kvækermønster. Og man kan ligesom med forskellige praktiske råd og anvisninger sige folk lidt om, hvordan man kan afbryde sine sansers forbindelse til de nærmeste omgivelser, hvordan man ligesom glider ind i en anden bevidsthedstilstand, og det kan være ganske ordentligt skønt, og der er nogle mennesker, der siger, at det styrker ens viljeføring ganske betydeligt. Det er meget muligt. Vi har fra gammel tid en lang stribe af personligheder, som vi kalder mystikerne, og det er i virkeligheden mennesker, der har haft kosmiske glimt. De har anvendt forskellige midler, som vi formodentlig ikke ville bryde så meget om. Nogle af dem greb til piskninger og hårde hørskjorter og sådan ting, som jeg da ikke ville drømme om i hvert fald. Men hvad enten det så har været helt fra naturens hånd, eller fremkaldt af sådan mere eller mindre besværlige ydre midler, så har disse mystikere haft oplevelser, som i mange århundreder har virket ganske ordentligt inspirerende på mennesker. Vi kan jo bare tænke på Østens mystikere, på yogaen og alt, hvad der hænger sammen med Østens mystik, som vi jo bliver sådan helt tryllebundet og helt betaget af. Hvad man ikke har gjort sig alt for klart, er, at vi med det, vi i Vesten har vendt os til at kalde psykoanalysen, i virkeligheden står over for en ny vej til oplevelser af præcis samme art. Det er kun fordi de fleste psykoanalytikere ikke er særlig gode analytikere, og fordi de fleste analyser bliver afbrudt på et alt for tidligt tidspunkt. Det er egentlig kun derfor, at man ikke fra den kant har fået så meget materiale, som man faktisk kunne have fået. I Erik Fromms bog Kunsten at elske vil I finde en hel del om den sag, og endnu mere i en bog, der er kun foreligger på svensk og engelsk, som hedder Zen-buddhisme og psykoanalyse, hvor Erik Fromms indlæg er i høj grad bemærkelsesværdigt. Det er faktisk det sted, hvor Erik Fromm kommer mystikken nærmest. Og han er marxist og freudianer, og derfor er det i virkeligheden mægtig spændende, at han nærmer sig så meget til en østlig meditationsretning som Zen-buddhismen. Men der skildrer han i høj grad, hvordan den egentlige erkendelse under en psykoanalyse kommer helt spontant, helt intuitivt, fører til netop en sans for helheden, for sammenhængen, for livets mening. Altså det egentlige mål for en psykoanalyse er ikke bare det at få rede på et par komplekser og finde årsager til sådan lidt neuroser. Men både for Erik Fromm og en helt stribe af andre psykologer i dag, at det er målet for en psykoanalyse dette, at mennesket bliver reorienteret, at mennesket finder sit livs mening, finder noget at arbejde hen efter. Og det er i virkeligheden et mægtigt skridt i psykoanalyse, at der altså ikke mere er terapi, men at det er direkte ved at blive til, skal vi sige, livsvidenskab eller livskunst. Men altså her har vi igen oplevelsen af sammenhængen. Endelig har vi, eller vil jeg for det fjerde nævne et middel, som er ved at blive noget så mundant. Inde i København kalder vi det sensikursus. Jeg ved ikke, hvad I kalder det her. Jeg var engang med til et år ved Forborg. Der er altså i hvert fald en psykolog i København, som regelmæssigt arrangerer kursus i sensitivitet, det vil sige kursus i følsomhed. Det er noget, som i ret høj grad har en baggrund i gruppedynamik og i psykoanalyse, men som alligevel er en slags metode, hvor man hensætter folk i en mægtig spændingstilstand ved at lade gruppen have fuldkommen frisprog indbyrdes, og så sidder en gruppe altså sammen i 8 dage, som man efterhånden næsten føler det, som om man er lukket ind på et hospital, og der sidder man det der fuldkommen frisprog og får i grunden hejlet sig selv og de andre ganske godt igennem. Men faktum er, at den spændingstilstand på en højst mærkelig måde kan føre til oplevelser af ganske samme art, som den her kredser om, hvor man i nogle glimt pludselig oplever en sammenhæng og en mening i alting,
efter at have været igennem ret deprimerende stadier. Se, nu er det altså min tese, og det er det, jeg siger, jeg står lige til at sige andre steder end i en kreds, som jeg formoder på forhånd, er nogenlunde positiv. Min opfattelse er, at alle disse veje kan føre tilbage til et barnestadium, og de kan føre fremad til kosmiske gæld, altså iberegnet stofferne. Og det, der er kommet til at pine mig mere og mere, er at se mennesker, som ikke kan andet holde af, blandt andet fordi de dog i hvert fald præsterer det, at de vil gøre oprør mod det gamle samfund. Men at se disse mennesker styrte sig ind i noget, som i virkeligheden fører dem tilbage i personlig udvikling, og i virkeligheden gør dem uegnede til at gennemføre det oprør, de har sat sig for. Det er meget pinligt at opdage sådan noget. Må jeg først altså lige minde om, at ved regression, ved tilbagefald, forstår jeg en tilstand, hvor man bliver spædbarn eller natur og menneske igen. Må jeg for forløbig at være lidt varsom, nævne det, som vi vist egentlig godt alle sammen fornemmer lidt af, at de, der mediterer meget, så plejer vi at sige, det er jo verdens flugt. Ja, det kan der være en hel del om. Jeg traf en gang et menneske, som sad foran sin Googles billede og mediterede i timevis, og hun mente absolut, at hun havde det dejligt. Ved en bestemt lejlighed fik jeg konstateret, at hun i virkeligheden levede på sindssygens rand, fordi hendes underbevidsthed var blevet i den grad overlæset af problemer, som hun overhovedet ikke fik taget stilling til, overhovedet ikke fik arbejdet sig igennem. Men det blev helt dækket til med hendes overdrevne yogatræning og hendes mægtige meditationer. Og derved blev spændingen inden i hende altså så stærk, som hun vitterligt var på randen til sindssyge, men hun slapper altså for at blive åben sindssyg, simpelthen fordi den tynde skillevæg, den holdt altså. Men det sagde mig bare lidt om, hvordan et menneske kan styre sig ud i meditation, og i virkeligheden slet ikke få gennemført det arbejde indadtil og udadtil, som også skulle gennemføres. Der er engang blevet sagt, når det rygtes, at verdens undergang nærmer sig, så vil inderen sætte sig ned og sige, hvad kommer det mig ved? Den er jo blandt bare gående. Det rører der ikke mig. Mens russeren, sagde man ved samme lejlighed, han vil styrte til at sige, lad mig være med, den er ikke bedre værd, lad os se at få den til at gå over. Men altså en, der sidder og siger, lad det bare være, den går, der kommer den mig ved. Der har vi jo en meditationshøjde, som mange af de mennesker, der arbejder med meditation, vitterligt havner i. Det er jo i virkeligheden den, hippierne havner i. Jeg elsker hippierne. Jeg synes, det er et ganske ordentligt inspirerende fænomen. Vældig hyggelige mennesker. Men af og til kan man jo altså blive æderspændt galt i hovedet. Jeg var engang med til at skulle redde et ægtepar, som skulle smides ud af landet. Det er som snart ved at blive min speciale at skulle redde udlænding, der skal smides ud af landet. Men altså, hun var meget fornuftig. Hun havde 2 børn, og hun var egentlig fransk mand. Og hun ville egentlig godt have, at man gjorde lidt for at redde dem. Så holdt hun sammen med en amerikaner, som var sådan den helt udprægede hippie-type. Og det var ikke hans børn. Og jeg formoder blandt andet, det er derfor, at han kunne sige til mig. Og for risikoen for hele bundet der, var, at de blev sat i en flyvemaskine, der ville smide mag på en flyveplads i Paris, og så ellers ikke videre. Over for den situation, så sagde han her, amerikaner, ja, børn er altid lykkelige. Hvis vi kommer til Paris, så vil politiet tage sig af børnene. De vil blive anbragt på et børnehjem. Der vil være nogen, der sørger for, at de får mad. Der vil være legeplads, der vil være børn at lege med. Børn er altid lykkelige. Altså, jeg kunne have tævet fyr. Jeg er ikke mere ikke-voldsmenneske, end som så. Men I kan sikkert godt se, at der kommer man med meditation i virkeligheden ud i en livsholdning, som er en flugt tilbage til moder natur, en flugt tilbage til livmoderen, til en fostertilstand, hvor andre i virkeligheden tager sig af ens problemer og løser dem for en. Jeg oplevede et menneske, der gennem psykoanalyse var kommet til ganske samme stadium. Det har altså været en dårlig psykoanalyse, må jeg indskyde. Hun sagde til mig, og hun sagde med den stemmeføring, jeg anvender her, jeg karikerer faktisk ikke. Ja, nu ved jeg, at jeg er sådan, som jeg skal være, og de andre er sådan, som de skal være, og alting i verden er virkelig, som det skal være. Det var resultatet af en psykoanalyse. Jeg kalder det en regression. Vi har det fra Sensi-kursus,
og kollektiver for så vidt, som kan være lidt af det samme, hvor man ender i gruppe 6. Jeg synes for så vidt, det kan være en meget skæg affære. Det er måske, fordi jeg aldrig har prøvet det. Men der er der i hvert fald for mig ikke tvivl om, at i det øjeblik, der foreligger gruppe 6, så er vi igen ude over det personlige ansvar og igen inde i en regression. I et barnestadium, hvor man i virkeligheden smelter ind i et kollektiv, hvor der ikke er tale om egentlig personligt ansvar for sin partner. Og som sagt, jeg synes, folk skal have lov til at måske sig med. Det vil da ikke genere mig. Jeg vil også gerne selv prøve det, hvis nogen indbyder mig en gang. Men altså, jeg kan ikke se rettere, end altså tilbage skal jeg det. Og kan ikke være andet, fordi det personlige ansvar forsvinder. Og se med alle disse her, alt det her snakkeri fra min side. Du har set, det bliver skudt til en time alligevel. Det beklager jeg. Der står vi så med det helt andet fænomen. Kosmisk bevidsthed. Det, der egentlig skulle være vores mål. Og når vi snakker om bevidsthedsudvidelse, så mener jeg vidderligt, at så er det i virkeligheden drømmen om at nå fremad imod det kosmiske glimt, den kosmiske bevidsthed og oplevelsen af verdens sammenhæng. Der er der nogle ting, nu river jeg dem altså ud fra en sammenhæng og underbygger det ikke så meget, man ville gøre, som hvis det var en rigtig talerstol, man stod på. Hos mystikerne, der konstaterer vi et mærkeligt fænomen, altså gennem deres egen beskrivelse og deres oplevelse. Det er som om mystikeren oplever et bedste øjeblik, sådan en slags højdepunkt. Så bagefter så rutsjer ned i en bølgedal. Det kalder han renselsens trin, og det er meget pinagtigt. Men så kommer der skam et nyt højdepunkt, der ligesom ikke er højere end det første. Og så kommer der til hans enorme overraskelse en ny bølgedal, der går endnu dybere. Og det vi kan lære af mystikernes psykologi, det er, at jo større topoplevelser de har, desto dybere bølgedale oplever de. Altså med andre ord, deres bevidsthed højnes og uddybes samtidig. Deres udvikling består ikke i, at de bliver bedre og bedre mennesker. Men det består i, at de oplever dybere og dybere afgrunde og større og større højdepunkter. Sådan at sådan de sidste stadier før et egentlig gennembrud af kosmisk bevidsthed, der taler mystikeren om sjælens nat, som den tilstand, hvor han oplever sig som totalt opgivet af det guddommelige. Og han mister enhver tro og tillid til noget som helst guddommeligt, og hvor det kun er den store 100% sorte fortvivlelse. At det er altså et stadium, der kommer lige før gennembruddet af den kosmiske bevidsthed. Det ændrer lidt i vores idéer om udvikling der. Det er altså ikke noget med bare at skride op efter, men det er noget med en slags uddybelse. Vi finder den samme tanke hos Jung, psykologen Jung, som taler om det modne menneske. Men som i virkeligheden skildrer det sådan, så man er klar over, at det er et menneske, som igen lever med dette her kosmiske perspektiv for sine øjne. Det modne menneske, siger han, det er det vidt favnende. Det er det menneske, der virkelig har oplevet modsætningerne i sig selv og modsætningerne i sine omgivelser. Og ligesom kan favne disse modsætninger, kan rumme dem. Det er mennesker, der oplever livets kontraster. Må jeg bare som et billede, ikke for at sige, at gamle mennesker er kosmisk bevidste, det er de skal ikke altid, min mor er 86, men bare som et billede på det. Min Jørgen, ham der var sort panter, sådan set er det, han hilser mig stadigvæk med panterhilsen, med den knyttede hånd. Jeg hilser ham stadig og siger, jeg tror stadig på den åbne hånd, sagde jeg til ham. Men se, hvem du kommer længst. Men altså, Jørgen, han styrte en overgang der i 17-årsalderen rundt til sine forskellige bedsteforældre og andre pæne ældre mennesker for at overbevise dem om, at Nordvietnam jo havde alt ret i verden, og Kina var paradis på jorden, og Ivan kørte løs, og det var festligt at skue. Nogle af disse her ældre mennesker, de begyndte jo at protestere, ikke sandt? Og så fik Jørgen al den diskussion, han ønskede, og hele de skænderier. Nej, hvor det frydende. Men der lagde jeg mærke til andre af disse ældre mennesker, der selv lyttede til ham, og ligesom nikkede og sagde, når mener du det, når mener du det? Og så var det som om disse ældre mennesker fortsatte indvendigt. Ja, var det da dejligt at høre en ung mand, der så optaget af tingene, og det er da dejligt at se, hvad der sker, når han skal som tisner blive sat i stå, om ikke før, når han gifter sig. Men det er da skønt at se alt det, der kan bevæge sig som nogle mennesker. Og så tænkte den gamle videre, kunne man mærke. Ja, hvor jeg husker dengang, jeg selv var ung.
og hvor jeg da husker hele mit liv, alt hvad jeg da har oplevet. I hvor var der meget af det, der var sort og besværligt og redsomt og andet, der var skønt og dejligt, og jeg ville ikke undvære noget af det. Jeg er i virkeligheden midt af at leve, for jeg har oplevet det alt sammen. Jeg har taget det alt sammen til mig. Forstår I? Jeg synes, det er den skønste måde at blive gammel på. Og der har vi ligesom en idé om, hvad det vil sige at være hvidt farven. Det vil sige at have oplevet så meget af livets kontraster, at man i virkeligheden har kunnet tage det hele ind i sig og blevet meget rummelig ved det og meget rig ved det. Jeg tror, kosmisk bevidsthed har noget at gøre med det her. Vi går og tror, at kosmisk bevidsthed er kun bevidstheden om det helt skønne og det helt rigtige og det helt vidunderligt kosmisk. Så er det ikke kosmisk. Hvis den er kosmisk, må den omfatte alt i universet. Alt i kosmos. Den kosmiske bevidsthed må omfatte alle universets mørkeste punkter og mørkeste sider og grusomste ting og sager. Hvis I tager en skikkelse som Jesus, så må I sikkert nok give mig ret i, at han har haft lige så meget forståelse for det allermørkeste og dybeste og rejselsfuldeste, som for det allerskønste og højeste. Altså kosmisk bevidsthed udvikles på denne måde. Det er et spørgsmål om rumfang, og ikke et spørgsmål om at nå op efter. Alt det her kunne jeg sådan set have sparet mig, hvis I var tankelæsere. Men nu er jeg altså kommet til vejs ende. Hvad er det, man så med stofferne? Hvad sker der med stofferne? Personligt mener jeg, at passion i sig selv er et særdeles uskadeligt fænomen. Personligt mener jeg, at en enkelt LSD-oplevelse ikke kan ødelægge noget som helst menneske på nogen som helst måde. Jeg mener, der har udviklet sig et fuldkomment hysteri iblandt modstanderne af stofferne og iblandt forsvarerne af stofferne. Og dette hysteri bevirker nemlig, at det er ganske forfærdeligt få, som prøver at se sådan ganske enkelt og realistisk og nærliggende på tingene. Specielt altså på den baggrund, jeg her har prøvet at ridse op. Det, der har slået mig, er, at forfærdeligt mange af de mennesker, som bruger stoffer i en rigelig grad, kan vi sige, at de ligesom lidt slipper tavlet i deres omgivelser. De holder op med at forvandle noget. De ligesom glider ind i sig selv. Jeg plejer, når jeg står over for såkaldt voksne mennesker, så må jeg undskylde mig, jeg plejer at sige det på den måde, at den aldersklasse, det drejer sig om, stort set skal vi sige 17-22, er den aldersklasse, hvor der altid har været stærke følelser. Man har altid en stærk følelse med, ikke sant? Man skriver digte, man forelsker sig, og man lever helt vidunderligt i både højdepunkter og afgrunden. Altså, det er en alder, der i forvejen er meget, meget følsom. Det, der nu sker med stofferne, er, at man forøger sin følsomhed. Man siger, at man har brug for den til kommunikation. Fuldkommen rigtigt. Det er fuldkommen rigtigt, at når pipen går rundt, så er der stærkere kommunikation i krig. Fuldkommen rigtigt. Men det, man overser, er, at man i en alder, hvor man er meget følsom, forøger følsomheden. Og hvad vil så dobbelt forøget følsomhed sige? Det vil på den ene side sige verdensflugt. Det er lige meget, det er skønt altså. Det er dejligt, ikke også? Og hvor har jeg altså mødt nogle folk, som ud fra stofferne er kommet til den holdning, som jeg før nævnte i forbindelse med meditation og psykoanalyse. Det er skønt, altså. Dejligt. Bare få en pipe til. Der er der ikke grund til at gå og hænge sig alt. Det er en skide verden, den falder sgu sammen af sig selv en dag. Eller også intolerance. Hvor simpelthen stofbrugerne er umulige at diskutere med. Fuldstændig umulige. Jeg var omkøbt sig umulige at snakke med. For der findes kun ham, hende. Findes kun hans lille cirkel i universet. Og hvis vi andre vil gå ind i den cirkel og gøre os helt identiske med ham, så er det helt i orden. Altså intolerancen er også overdreven følsomhed. Det er noget, man ikke rigtig tænker over, at dobbelt dosis af sådan noget som følsomhed kan gå i på alt for positiv og alt for negativ retninger, kan gå i to retninger, men det er noget, psykologien tit ved noget om, disse tvetydige fænomener. Og i begge tilfælde vil jeg altså mene, at oprøret har mistet enhver form for brød og enhver form for effektivitet. Og det er det, vi i hvert fald i København har set i løbet af det sidste halve års tid. Der har folk snakket hinanden i større indbyrdes. De er lede og kede af hinanden. Og ved diverse møder mærker man det altså, hvordan man
Jeg sad forleden der og lyttede lidt til en kreds, som skulle tilrettelægge en tredje verden uge. En uge mod imperialisme. Gud, bedre, om det ikke brugte hele aftenen til at sidde og diskutere, om man kunne sige, at Sovjet var imperialistisk, og at USA også var imperialistisk, eller det kun var USA, der var det. Det brugte de hele aftenen på, i stedet for at planlægge en uge. Jeg undrer mig altså lidt, men det er sikkert bare mig, der er senil. Og jeg har været med til mange forestillinger af den slags, hvor man i virkeligheden er så hundeangst for at snakke åbent med hinanden, hvor man i virkeligheden ikke har kommunikation. Og jeg tror altså, det kan føres tilbage til, at man er kommet ind under en slags diktatur af stofferne. Det stofferne kan føre med sig, det er, at de giver et sådan gennembrud af et bedste øjeblik, at man virkelig har fået lyst til at gå videre. At man virkelig har fået lyst til at foretage sig noget. Og det siger jeg, fordi jeg kender de bedste øjeblik fra diverse andre områder, og jeg kender mennesker, som ud fra stofferne tager tingene på ganske samme måde. Men enten det så er engangs LSD, eller det er en pibe i ny og næ, jeg skal ikke sætte tidsrum op, så meget forstander jeg, der heldigvis gudskelov ikke. Men så bliver det til noget, man får til at glæde sig ved, og som så giver en lyst til at få fat i de problemer og få gjort noget ved det. En dejlig ung dansk husmor, som over i Amerika prøvede LSD hos en gruppe, som arbejdede ud fra princippet engangs LSD-oplevelse. Hun sagde, jamen en oplevelse helt rigtigt tilrettelagt giver jo i virkeligheden arbejdsmateriale for hele resten af livet. Jeg har absolut ikke behov for mere, sagde hun, for jeg har fået så meget at tænke på. En ting, der her spiller en enorm rolle, tror jeg, det er det, man på engelsk kalder guiden. På dansk kan vi måske kalde det vejlederen, jeg ved ikke, hvad vi vil kalde det. Det er mit indtryk, at når det gælder LSD, så er det en aldeles nødvendig forudsætning, at der til stede ved ens oplevelse er en, der selv har prøvet oplevelsen helst flere gange, og som er så psykologisk orienteret, at han hele vejen igennem kan vejlede. Altså, man skal ikke med en LSD-oplevelse overlade mennesket til sig selv. Det menneske bliver kort sagt i løbet af 8 timers oplevelse styrtet ud i alt det materiale, en psykoanalyse bringer for 4-5 år. En effektiv LSD-oplevelse er lige med 4-5 års psykoanalyse. Så kan I selv se, hvad det er for kræfter, man i virkeligheden har tunet ind på. Og derfor er det, ligesom ved en psykoanalyse, der er det nødvendigt, at man har en, der har været igennem analyse selv, det vi kalder en psykoanalytiker, er det ved LSD-oplevelsen ligesom nødvendigt, at der er et fornuftigt menneske, som kan følge med, kan hjælpe en med at fortolke, kan hjælpe en til at komme videre, hvis man ser et lys et sted i det fjerne, så kan hjælpe en til at komme videre til det lys. Hvis man ser nogle dæmoniske skikkelser, så kan hjælpe en med at finde ud af, hvad er det for skikkelser, og i virkeligheden konstatere, at de kommer indenfra i dig selv. Altså med andre ord, guiden skal hjælpe en til at blive suveræn over for oplevelsen, og til virkelig at se alle aspekterne af den. Vi kunne også sige, at LSD-oplevelsen skal ikke være en nydelsesoplevelse, men skal være et studium. Og hvis den skal være et studium, så kræver den jo betydeligt mere arbejde, end bare det, at man synes ikke, det var skideskægt. Og det samme gælder formodentlig også med hashen, ikke fordi det er betydeligt svagere middel, og derfor tror jeg også, at man får indtrykkene meget mere gradvis. Men det er da vist i hvert fald en almindelig accepteret ting, at de forhold, hvorunder man ryger, er meget afgørende for, at man får ud af pipen. Og det siger jo lidt af det samme, at man i virkeligheden, hvad man vil eller ej, så dirigeres man ind på en bølgelængde. Hvis man skal have noget ud af stofferne, skal der altså være en absolut god og positiv bølgelængde. Og her kommer jeg altså i den meget store knibe jo, at jeg kan ikke i det daglige få mig til at kritisere brugen af stoffer, men jeg har også ganske forfærdeligt svært ved ligefrem at anbefale dem. Jeg føler mig i den grad, som hun i spil kalder i de modsætninger, jeg kalder de hysteriske modsætninger, hvor man så at sige aldrig kan sætte sig ned og snakke ganske fredeligt om, hvad er det egentlig, der foregår under alt det her. For mig at se, kan der altså ligge meget, meget fine og gode muligheder i disse ting, hvis de varetages rigtigt, hvilket sker sjældent. Og der kan ligge nogle enorme muligheder for at flippe ud og komme på et helt forkert spor, hvis man tror, at oplevelsen i sig selv er nok til at udvide ens bevidsthed. Det er muligvis hele kernen i sagen, at man kan godt æde stoffer så meget man vil, uden at få udvidet sin bevidsthed. Kæft.
men man kan anvende stoffet som udgangspunkt for en bevidsthedsudvidelse. Med andre ord, det der kan ske i de allerbedste og sjældne tilfælde, er at mennesket efter at have prøvet stoffet, vender tilbage til sit daglige liv, og der ser tingene på en ny og skarpere måde, oplever det hele ind ligesom mystikeren, oplever afgrundene meget dybere, oplever højdepunkterne meget højere, og dermed får udvidet sin bevidsthed i løbet af hverdagslivet. Jeg tror, man kan give folk det puff også på andre måder end med stofferne. Det er blandt andet det, jeg aller helst ville med Søtofte, hvis vi i tidens løb kunne få sådan form på det, at man kunne give folk et puff ud fra musikken, naturen, samværet med mennesker, og hvad ved jeg, og ud fra dette puff, få dem til at studere deres hverdagsliv så meget, at det udvider bevidstheden. Så har man faktisk fået arbejde for resten af livet. Og dermed tror jeg i virkeligheden, at oprøret bliver gennemført. For mennesker, der har fået udvidet deres bevidsthed på denne måde, de vil være ganske forfærdeligt vanskelige at komme om med. Og de vil gennemgående have forstand på det, de taler om. De vil gennemgående kunne hævde sig i et arbejde, i en saglighed, i en saglig debat. De vil kunne hævde sig på det plan, som samfundet nu engang elsker at leve på. Mens de mennesker, der bare regrederer og går rundt og ser svømmende ud af øjnene, i virkeligheden bare er blevet nogle fostre, som det kan, altså man kan rent menneskeligt have følt den stærkeste solidaritet med dem. Det gør jeg afgjort. Jeg synes, det er forfærdeligt dejlige mennesker, men de er bare gået i stykker på en opgave. Og derfor er det omkvæd, som jeg stadigvæk må gå og sige til mine omgivelser derinde i København, det er noget regning af, jeg er meget bange for, at I unge undervurderer jeres modstander. Den gamle tid er ganske forfærdelig stærk. Den sidder blandt andet i en hel del af os selv. Den har også en forbandet masse ydre magtmidler, en forbandet masse magtpositioner, og derfor skal vi stå meget stærkt, for den gamle tid skal altså ryddes væk.